Det er et fantastisk bygningsværk, vi står ved her, Esben. Den gamle jernbanebro, bygget af store granitblokke. Meget, meget smukt og meget, meget dygtigt håndværk, man har lavet. Men hvis man ser nærmere på de her granitblokke, så er der jo simpelthen liv på stenene her. Det lever. Ja. Og der er liv oven på stenen. Ja. Og der er rigtig mange farver på de her store granittilhuggede granitblokke. Ja. Og det, der er spændende at se efter her, det er faktisk de her store grå plamager af lav. Simpelthen en organisme, der lever her på stenen, oven på stenen. Det er helt utroligt, at man kan leve oven på en sten. I virkeligheden, så er det, vi står og rører ved her, det, vi står og sætter fingrene i, det her underlige materiale oven på stenen, det er faktisk lav. Det er altså en kombinationsorganisme, en svamp og en alge, der lever sammen. Det kalder vi faktisk lav. Det mest kendte er måske nok, når vi går i klitterne ude ved Vesterhavet og ser rensdyr lav direkte oven på sandet. Men her på de her sten i Østerådalen, på alle stenene faktisk, der er der alle mulige former for lav, de her kombinationsorganismer, hvor det både er en alge og en svamp. Ja, algen kan via sollys omdanne sollys til sukkerstoffer og alkohol. Ja. Og svampen kan faktisk spise af det, som algen producerer via sollys. Og på den måde, ja, så vokser der så nogle store, kan man sige, plamager ud over de her kampesten. Det er helt utroligt. Det er spændende at fotografere det egentlig, i forhold til farverne. Ja, fordi at man kan leve på en sten, kun med sollys og vand, det er jo helt ufatteligt. Så lav er egentlig en spændende gruppe at se lidt nærmere på. Så når vi på hele turen har snakket om, at vinterdyrene, eller dyrene om vinteren, de lever for nedskruet, plus der er ikke så meget at spise til dem, så har vi altså en ekspert her, laverne. De kan virkelig leve af stort set ingenting her. Bare sollys. Ja. Det kræver det. Det er imponerende. Ja.